Hej med dig. Hvad hedder du? Det ved jeg ikke. Tror jeg ikke, jeg kan svare dig på. Hvad hedder du? Jamen, jeg hedder jo bare Svend. Hvad hedder du? Ej, nu bliver det lidt for meget. Jeg sagde lige, at jeg ikke vil fortælle det til dig, okay? Nej, fordi i min by, så må man gerne fortælle alle ens navne. Så jeg vil gerne have, at du fortæller det lige nu. Hvordan kunne du vide, at jeg hed lige nu? Hvad, lille mester, var? Stalker du mig? Måske? Nej, jeg stalker dig ikke. Måske. Jeg stalker dig i kirken. I kirken? Ej, hvem tror du lige, du er, var? Jeg tror, jeg er Nitte, og det ved jeg er. Okay, og du tror, du er lige nu, og det ved du også, du er. Ikke? Jo. Så klapper vi det lige kage, var? Nej, vi klapper kage. Lige nu! Hvad? Du skal gøre, som jeg siger. Hvornår? Nu! Det der var så mit mellemnavn. Forresten, skal jeg kalde dig Svend eller Nitte? Hvad foretrækker du? Måske, var? Jeg foretrækker ikke måske. Jeg foretrækker kirke. Lige nu. Du glemte nu. Næh. Jo, hov, du er dum. Du dømmer. Spejl. Jeg hører ikke efter, hvad du siger. Du er så dårlig til at synge, at det er helt vildt. Prøv at høre mig. Det eneste jeg hører, det er at du bare sådan, du råber og skriger, som en forstukken gris. Det gør du da også selv. Spasser! Svend, hvad fanden er det egentlig, vi slås om? Det ved jeg sgu egentlig heller ikke.